For nylig var jeg til rejsegilde i forsamlingshuset i Gudum. Det var nogle borgere, der havde stået sammen om at få renoveret forsamlingshuset og få skabt nogle rigtig gode muligheder for, at man kunne have fester, kulturelle arrangementer og meget andet i Gudum og omegn. Jeg synes, det var fantastisk livsbekræftende at være der, fordi at jeg oplevede nogle borgere, som virkelig havde lagt et stort engagement i at få forsamlingshuset op at stå og få det renoveret. Sådan har jeg mange oplevelser rundt omkring i Aalborg Kommunes landdistrikter. Og jeg synes, det er meget vigtigt, at vi som kommune er aktive i at understøtte de ildsjæle, der er rundt omkring, og i hele taget understøtte, at landsbyerne i Aalborg Kommune har det godt. Vi skal passe på de lokale skoler i landdistriktet, så børnene kan gå i skole tæt på, hvor de bor. Vi skal sikre, at ældreplejen fungerer. Vi skal sikre, at børnehaverne ligger tæt på, hvor forældrene de bor. Det, der er vigtigt, det er, at vi har et landdistrikt, der er levende i Aalborg Kommune. Et landdistrikt, hvor man kan få hverdagslivet til at fungere, og et landdistrikt, hvor der også er oplevelser ud over det sædvanlige for den enkelte. Vi må ikke glemme, at vi har et meget stort landdistrikt i Aalborg Kommune, hvor der bor rigtig, rigtig mange mennesker. Deres ve og vel ligger mig meget på sinde, og derfor så vil jeg også arbejde meget målrettet for, at vi også i fremtiden kan understøtte de lokale ildsjæle, være med til at investere i landdistriktet og sikre, at landsbyerne har gode udviklingsmuligheder.